Den kommende uge bliver en af de rigtig store, sådan rent nøgletalsmæssigt, specielt hvis man kigger på Europa, fordi vi får en lang række nøgletal fra den europæiske økonomi, sådan på forventningssiden, på aktivitetssiden, på den europæiske industri- og servicesektor. Og det sker, når vi både får PMI-tal ud for eurozonen, Tyskland, Frankrig, eurozonen torsdag, og vi får IFO-barometeret, ikke mindst IFO-barometeret, vil jeg sige, ud på fredag, hvor man jo ender og spørger 7.000 tyske virksomheder inden for fire forskellige sektorer, hvordan det egentlig går, både sådan lige aktuelt og i fremtiden. Og jeg tror, de fleste er nok opmærksomme på, at de europæiske nøgletal har været til den svage side, og nogle måneder til den rimelig svage side igennem de seneste mange måneder. Og det gælder både PMI-indekset, som måler aktiviteten ude i industrien og servicesektoren, og det gælder i øvrigt også IFO-barometeret, som kommer så som sagt på fredag, som både på forventningssiden og på den aktuelle status faktisk har været sådan relativt svag. Jeg vil faktisk gå så vidt, som at sige, at den tyske industri er pt. I en recession. Og det, som jeg tror, de fleste sidder og venter på, inklusive os selv, det er, kommer vi til at se en eller anden form for stabilisering i de her tal. Der er noget, der tyder på, at tingene er stabiliseret lidt de sidste par måneder. Man kan også sige, at nu har alt det her Brexit og handelskrig osv., det er efterhånden kørt så lang tid, at det er på en eller anden måde inkorporeret i mange af de aktivitetstal, der kommer ud for Europa, og delvis faktisk også fra USA og dele af Sydøstasien. Så en eller anden form for stabilisering vil være utrolig vigtig også for den europæiske økonomi og for den måde, vi anskuer den på, og risikoen for, at man får en større nedgang i Europa. IMF har nedjusteret deres forventninger til den globale økonomi, så de rammer 3% i år. Det vil være den laveste vækstrate siden finanskrisen, eller lige efter finanskrisen. Og det er selvfølgelig et svaghedstegn. De kalder det en global synkroniseret slowdown. Så det er ikke en recession, men det er bare en slowdown i økonomien, som kommer blandt andet jo fra handelskonflikter mellem USA og Kina, men jo også fra sådan noget som Brexit og andre geopolitiske ting, der foregår lige pt. Så meget fokus på Europa, meget fokus på IFO og PMI-barometer, og så i øvrigt fokus på Mario Draghi's sidste rentemøde for den europæiske centralbank. Det kommer på torsdag. ECB har lige sænket renten og genindført QE osv. osv. Så at få forestillet sig, at der sker et eller andet på det her møde på torsdag, det er noget svært, vil jeg sige. Der har været noget kritik af Mario Draghi i forhold til at genindføre QE'erne, altså obligationsopkøbene i Europa. Den kritik tror jeg ikke vil blive manifesteret på nogen måde på torsdag. Der vil man simpelthen bare tage afsked med en centralbankchef igennem mange år nu. Og så skal man til at egentlig gøre klar til at sige goddag til den nye, nemlig Christine Lagarde, som kommer fra IMF og ind som ny ECB-chef. Så et udramatisk rentemøde fra Europa på torsdag. Lidt mere interessant kunne det måske blive med de rentemøder, der er i Norge og Sverige, fordi at valutaen pt. Er så svag, som den er både i Norge og Sverige, og øvrigt en lille smule også i Danmark. Så fokus om onsdagen på rentemøder både i Norge og Sverige, fokus på rentemøder i ECB i Europa torsdag, og så PMI og IFO-barometer torsdag og fredag.